Der står du gennemblødt af tidens trend og dagens regn. I din chefs entré, ja, den der er fyldt med dyrt design. Og der er Piet Hein, Geo Jensen og ham der Arnes gyldne æg. Og et maleri din chefs kone vist har malet på et aftenkursus på en væg. Og hey hey baby, måske du bare skulle tage og gå. Ja hey hey baby, det er let at se hvad det er du er ude på. Og hey hey baby, baby blå. I får sat jer, og en flaske vin bliver nemt til 2. Og du spørger med et glimt i øjet, hvordan her så er at bo. Han siger, jeg er træt af Piet Hein, træt af konen, træt og forvirret, fordi jeg synes jo du er sød. Og du spørger om du ikke skal trøste ham lidt, mens du lægger en hånd på hans skød. Og hey hey baby, måske du bare skulle tage og gå. Og hey hey baby, det er let at se hvad det er du er ude på. Og hey hey baby, baby blå. 3 trin, det ligner lidt en dans, og et break har aldrig nogensinde været et stans. Et knus kan let misforstås, især hvis man er blå. Så baby, baby blå, ja baby blå. Og hey hey baby, måske du bare skulle tage og gå. Ja hey hey baby, det er let at se hvad det er du er ude på. Og hey hey baby, måske du bare skulle tage og gå. Ja hey hey baby, det er let at se hvad det er du er ude på. Hey hey baby, baby blå. Baby blå. Baby, baby